I går hørte vi, hvor glade alle mennesker var for Jesus, og hvor gerne de ville have ham som deres konge. Men det blev hurtigt anderledes. Historien for i dag kan vi læse i Johannes Evangeliet 21, fra vers 12 til og med vers 14. Jesus ankom i Jerusalem, og han kom på tempelpladsen i Jerusalem, der hvor Guds hus var. Og der på tempelpladsen, der var der en stor marked i gang, hvor der blev solgt og købt af alle mulige ting og sager. Og mange mennesker, de råbte og de sagde, duer til salg, vi har billige duer til salg. Og en anden sagde, køb her jeres lam, køb jeres lam her. Og de råbte, og alle mennesker købte duer og lam, som de ville give som gaver til Gud. Men ved du hvad? Det her, det var blevet en forretning, som mange mennesker blev rige af. Og de kunne godt lide at sælge deres duer og deres lam, for de fik masser af kroner og øre. De fik masser af penge på grund af det her. Og det kan mennesker altid godt lide. Mennesker kan godt lide, når vi bliver bedre af noget. Når det går os godt, så er vi glade. Men Jesus var ikke glad, og han begyndte at vælte alle de her borde med ting og sager, som var til salg eller som var købt, og alle pengene, alt blev vendt på hovedet, og Jesus sagde, I skal forsvinde herfra. Det her hus er bygget til min far, til hans ære. Vi her må vi bede til ham. Det skal ikke være et sted, hvor vi køber og sælger og bliver rige med penge. Nej, det skal være et sted, hvor vi bliver rige med Gud og ære ham. Det var der ikke ret mange mennesker, der længere forstod. Nej, de tænkte bare på, vi vil blive rige, og vi vil have det godt. Og derfor skal vi købe og sælge, for på den måde får vi alt det, vi har lyst til. Den her krone skal hænge i vores træ. Og hver gang du ser på den, så kan du tænke, vil jeg have penge til at bestemme over mit liv? Eller vil jeg give min krone til Jesus og gøre ham til konge i mit liv? Hvad er vigtigst for mig? Livet på jorden eller Guds rige? Se, Guds rige handler slet ikke om kroner og øre. Nej, Guds rige handler om godhed, om at dele sammen, om at ære Gud og at leve for ham. Så gør Gud til din konge og giv ham din krone. Hej hej.